Okay. Vi vil lave et forsøg i dag. Og vi vil have her i den her kolbe atmosfærisk luft, altså ingenting, hvis man kan sige sådan. Bare den her på. Så har vi ligesom, det skal forestille jorden, som den er nu. Her i den her kolbe vil vi putte CO2 i. Det gør vi lige her. Så kan vi lige få en hjælper til at trykke på posen. Så vil det bare være super rart. Okay. Og så regner vi ikke kun. Så regner vi videre med, at det er en kolbe. Det gør vi så. Okay, og shup. Sådan der. Tak for det. Okay, så her har vi så CO2, og det skal ligesom, det kan vi sige, at ligesom, hvis vi får for meget CO2 ind i atmosfæren, hvad vil der så ske med temperaturen? Så der vil vi have de her to måle. Yes, og de starter begge to på 22, som vi lige har læst. Og her har vi så solen. Det er en kæmpe stor lampe. Kommer nok til at lyse lidt, men det går. Så, det her det skal så stå og varme i en halv times tid. Og vi måler så temperaturen hver 5. minut. For at se, om der egentlig overhovedet er nogen forskel på temperaturen, hvis hvor hurtigt CO2 bliver varmet op, og atmosfærisk luft bliver varmet op. Ja. Tik-tak. Og som sagt, så starter den ud på 22 grader Celsius. Og det skulle jo selvfølgelig gerne blive sådan, at CO2 det bliver varmet hurtigere op, og det bliver alt for varmt, så atmosfærisk luft bliver varmet mindre op. Yes. Okay, nu er der så gået 5 minutter, og jeg tjekker lige temperaturen. Yes. Atmosfærisk luft, den er på 44 grader, og det er jo så rimelig varmt. Og så CO2, den er på 50 grader. Det går jo den rigtige vej indtil videre. Yes. Og vi laver en graf med det, som vi lægger ind på bloggen, som I også lige kan se. Så venter vi lige 5 minutter mere. Okay, så er der gået 5 minutter igen. Og vi tjekker lige temperaturen. Det er atmosfærisk luft, og den er kommet op på 53, så det vil sige, at den er steget med 9 grader. Den her, den er op på 62,5, så den er steget med 12,5 grader. Yes. Så vil vi vente igen 5 minutter, og ja, se hvad der sker. Nu har den stået i et kvarter, og ja, vi har lige skrevet det ned på papir, vores ting, så vi kan holde styr på det. Og lad os se, hvad der står her. Atmosfærisk luft. den er på 64 grader. Ja. Så, og den er på 69. Så der er ikke så stor forskel lige nu, men det kan jo nå ændre sig. Okay, endnu 5 minutter er gået, og vi tjekker igen temperaturen. Vi starter med CO2. Den er på cirka 72. Og det er langsomt lidt varmt. Atmosfærisk luft, den er på 67,5. Så 72 og 67,5. Og ja, så er det 10 minutter endnu.
25 minutter er nu gået, og vi tjekker igen temperaturen. CO2 er på 73, mens atmosfærisk luft er på 69. Nu er der gået en halv time, og vi skal tjekke ud, hvad der er varmest. Om det er CO2 eller atmosfærisk luft. Og vi kan lige så godt slukke for solen. Ja. Yes, og vi starter med atmosfærisk luft. Og den er på 70. Og CO2 er på 75 grader. Det vil sige, at der er 5 graders forskel, hvilket måske ikke lyder særlig meget, men det betyder faktisk utrolig meget, for hvis at vi havde atmosfæren fyldt med CO2, så ville vi have det 5 grader varmere. Og det betyder altså utrolig meget for sådan polerne, de smelter og sådan ting. Yes, så det var vores lille forsøg. Håber I fik noget ud af det, for det gjorde vi. Yes.